Ja, så er jeg tilbage. Hvis der er nogen af jer, der kender den her serie, jeg taler om med en mand, som er blevet sindssyg af at være udødelig i alt for lang tid, fordi det kan menneskets hjerne bare ikke klare. Så sig lige ned i comments, den hedder Alkymisten. Ja, det er serien, der hedder Alkymisten, hvis nogen af jer kender den. Ja, og nogen af jer vil sige, at det ikke er farligt at grave ned under ler. Nej, det er det ikke i det her, fordi at ler, det har ingen tyngdekraftsans. Så jeg kunne sådan set bare tage et stykke ler, og så sætte det flyvende henne op i luften. Ja, jeg ved, det lyder skørt, men det kan man i det her, hvis man kunne få bloksene. Hvilket man ikke kan, men det kan man nok godt måske. Yep, det kan man. Ler. Okay, nu skal jeg tilbage. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Shit. Okay, de kommer meget tidligere, end jeg havde forventet. Er det okay, hvis jeg... I må ikke rapportere mig, hvis jeg bander, okay? Det ligger bare til min natur at bande, hvis jeg bliver forskrækket eller et eller andet. Shit. Just like PewDiePie. Pewds. Shit. Yes. Ja, jeg har en skål, det har jeg lige opdaget igen. Men ja. Jeg håber, I kan lide den her serie. Jeg lukker bare helt af. Ja, og så her, der kan jeg så brik, snup. Nej, det er saltvand. Ja, det havde jeg lige glemt. Men jeg har et hul deroppe til at se, om det er nat eller dag. Ja. Ja. Please don't hate. Please. Og jeg kan se, at jeg har nogle bærbuske lige henover mig, og det er rent faktisk ret godt. Men ja, skal vi ikke sige, at det her det er slutningen? Lige her. Hej.